Hej. Hej. Hvordan går det? Det går meget godt. Ja, må jeg gerne tage nogle af dem her? Er det din datter? Ja. Det er Asta, kan du sige hej? Hej. Hej. Jeg hedder Asta, hvad hedder du? Marie. Har du lyst til at ses en af dagen? En rimelig vild ting at holde skjult, synes du ikke? Far. Ja. Fint nok. Ses bare, ikke? Asta. Hej. Hej, Hanne. Hej. Hej, Lille Marie. Hej. Han er sgu sådan en dejlig dreng, ikke? Hvem? Jakke. Det er klart, folk er så lavt uddannet i udkanten, når de får børn, før de bliver voksne. Du er da selv godt i gang med at ende på samme måde. Hvad snakker du om? Jeg har engang en kæreste. Derfor kan man da godt blive gravid. Ja. Det er i hvert fald på samme måde, man får klamydia. Mor! Ja, undskyld. Men altså, når du ikke er flyttet adresse eller opgivet mobilnummer, så måtte Hesselbo jo ringe hjem på fastnettet. Hvad? Du har klamydia. Har han ikke ringet til dig? Hvad fanden er Hesselbo? Lægen, Asta. Ham, du var oppe og blive testet hos for en uge siden. Hvorfor han ringer til dig? Det har han heller ikke. Hør nu, hvad jeg siger. Han ringede til fastnetten, fordi han ikke havde mobilnummeret. Hvor gav ham det? Hej. Jeg skulle lægge noget til mig. Hej, Asta. Hej. Er du hjemme på ferie? Ja, jeg holder lige lidt fri. Det ser ud til at gå dig godt. Jeg følger jo med på Instagram. Nå ja. Jamen, det går også rigtig fint. Der ligger noget antibiotika. Mod klamydia. Ja. Det skulle da latterligt, hun skal være sådan her til noget antibiotika. Altså, hvis klamydia på den der måde, som om det er mega hemmeligt og pinligt. Jeg synes, det var mega pinligt. Som om man er totalt klamme, bare fordi man har knadet lidt rundt. Det kan jo for fanden blive steril af det lort, altså. Ja. Det er også derfor, det er vigtigt at tale om på lige fod med lungebetændelse. Ellers ender det jo med, at folk ikke tør gå til lægen, fordi det er så skamfuldt. Alt hvad der angår fitten, ikke altid lidt forbundet med skam. Der er faktisk nogle feminister, der har forsøgt at få skambenet fjernet fra ordbogen. Shit, jeg troede seriøst lige, du skulle til at sige, at jeg havde fjernet skambenet. Fuck. Jeg har så fortalt Bjarke, at han har klamydia. Vi har altså ikke knaldet. Hvorfor har du ikke fortalt mig, han er far? Det gik jeg da ud fra, han selv har optalt dig. Men? Fuck, så er han jo rigtig vild med dig. Jeg skal altså ikke være sammen med sådan en young dad fra provinsen. Oh, nej, nice. Svedt. Hey, Bjarke. Ved du, jeg kan desværre ikke knalde dig længere, fordi du er en ung far fra provinsen, og det passer virkelig dårligt til sådan en ung københavner-feminist-type som mig. Hov, PS. Jeg har forresten givet dig klamydia. Vi har ikke knaldet. Jamen, det er åbenbart mere lækkert at smadre rundt i byen og sprede klamydia, end det er at bo på landet og have et barn. Hvad laver moren så? Hvor svand sgu? Hvornår? Ikke. 2 år siden eller sådan noget. Ja, der er sgu ikke nogen, der ved, hvor hun er. Folk tror, hun er begået selvmord. Det er jo helt vildt tragisk.